Simon Poulsen i sin første aktion, langbold frem mod Ure, der gerne vil løbe i de her rum. Også derfor de seneste træningskampe, de har blandt andet derfor, at de har kørt med andet system. Christian Jakobsen er for eksempel ikke, han er jo debutant, men han har jo spillet masser af kampe for Brøndby. Simon Poulsen. Ure formår ikke at holde fast, Palsson. Det her Christian Jakobsen. Og kunne han have slået den lidt tidligere? Ja. Ja, Ure han løber opsnappet. Det har været meget, meget effektivt. Men der har også været store